Som det har været indtil nu, så har jeg været forbi en af vores større kunder, Liftra, ude i Aalborg, som bygger kraner til vindmøller. Og der har jeg været ude og hjælpe med at montere de her kraner i containerne. Plus jeg har været på vores værksted, hvor vi bygger tavler, også til det her projekt. Man har mulighed for både at være med til at lave de grundlæggende ting her på værkstedet med produktion af tavler og kabler osv. Og man har mulighed for at være ude ved kunden og løse de eventuelle problemer, der kan være derude. Det har været rigtig nemt at starte. Man bliver taget godt imod, og der er masser af spændende opgaver at komme ud til. Hvis der er ting, man ikke har lavet før, jamen, så bliver man jo lært op i det. Man får fortalt, og man spørger, hvis man er i tvivl. Og der er ingen sure miner, hvis man spørger her i hvert fald. Der er mulighed for, at man kan engagere sig med Michael Wulff. Om man er den stille type, der gerne vil ligesom være i fred, så er der helt sikkert plads til det. Hvis man er den mere åbne type, som gerne vil have noget mere snak og mere sjov, så er der helt sikkert også plads til det. Fordi de har jo en underafdeling eller en nicheproduktion lige præcis omkring tavler og omkring industrimontage. Så hvis man har interesse for det, så vil det jo være nærliggende ligesom at udnytte det.